Jeg står med Sofie Bachs bog her, og den er stor og flot og på pragtfuldt papir med tydelige fotografier, og det er en stor læselyst, som jeg også skrev i Berlingske Tidende. Jeg var meget rosende og pæn over for den. Det er i hvert fald set værre. Og det er jo mange års arbejde, der ligger her i den her bog, og før den her bog skrev du en stor bog om antisemitisme i Danmark. Og så får man uvilkårlig lyst til at spørge, hvad er det, der har ført dig hen til det specielle emne? Kan I høre, er det okay lydmæssigt? Eller er der en rogen? Det er dyselig over. Hvordan går det med den her mikrofon? Det er lidt bedre. Okay. Ja, og det er jo et spørgsmål, jeg får rigtig ofte, og jeg ville også ønske, at jeg havde en lidt mere dramatisk forklaring, end jeg virkelig har. Fordi at selvom at i virkeligheden min forklaring på det er meget personlig, så er den også meget faglig. Fordi at det er med det her emne sådan, at når man først er begyndt at beskæftige sig med det, er det svært at slippe det. Altså det kryber ind under huden på en måde, så man dog kan forestille sig nogensinde og kan alle høre? Nej. Men det er også, jeg skal tale til publikum i stedet for at tale til Bent. Det må du så tilgive mig, Bent. Men altså dybest set for mig er drivkraften, og bliver ved med at være drivkraften, at vi lærer så meget om vores allesammens samfund og de historiske betingelser for vores samfund ved at betragte den måde, man har behandlet minoriteter på gennem historien. På en eller anden måde opnår vi sådan en kvintessens, eller sådan udkrystalliseret en række problemstillinger og konflikter i vores samfund ved at se på, hvordan danskerne har reageret på det anderledes. Ja. Altså, jeg kan simpelthen slet ikke høre, hvad jeg siger inde i mit hoved, men det håber jeg ikke kan. Så det i virkeligheden er det en drivkraft til at blive ved med at forstå vores samfund bedre, og at lige præcis minoritetshistorien fortæller os noget meget skarpt og præcist om det. Det er altså sådan en meget generel indfaldsvinkel, du har, hvor måske mange jødiske historikere har en mere sådan fokuseret jødisk identitetsmæssig indfaldsvinkel. Kunne du opleve det som et problem, at du altså står med din generelle indfaldsvinkel, og mange jøder, du møder også jødiske historikere, har en mere jødisk interesse, og måske ikke helt den samme generelle indfaldsvinkel? Jeg synes ikke, det er et problem, fordi det ene udelukker jo ikke nødvendigvis det andet. Altså, der er jo plads til os alle, kan man sige. Men min indgang til det her er jo faglig og videnskabelig. Det er jo min profession og mit arbejde. Men det betyder jo ikke, at jeg ikke bliver dybt berørt personligt af de skæbner, som man møder, og at man bliver følelsesmæssigt forfærdeligt berørt af den skæbne, der overgik under 2. verdenskrig. Og det ville være mærkværdigt andet, hvis man ikke blev berørt af det. Og hvis det for så vidt er diskussionen om, hvem der på en eller anden måde er den rette til at takle de her emner, jamen så vil parallellen jo være, at hvis man skal være jødisk slægt for at beskæftige sig med jødisk historie, så skal man åbenbart også være lokomotivfører for at beskæftige sig med jernbanehistorie. Ja, det lå heller ikke i mit spørgsmål. Selvfølgelig, nej, selvfølgelig skal alle have lov til, og der er jo ingen, der har monopol på det emne, men der kunne godt være en forskel i indfaldsvinkel, som du har bemærket. Eller det man kan sige, det er, at jeg bliver ofte spurgt, om jeg er jødisk slægt. Og selvom jeg har rystet slægttræet virkelig grundigt, så er det ikke. Så det er virkelig ikke mit drivkraft, og det behøver jeg heller ikke. Din bog er fyldt med meget dramatiske og fine menneskeskildringer og mange fantastiske billeder, ligesom den her lille pige, som blev efterladt i Danmark. Og det er en af de nye ting i din bog. Man kan sige, meget er selvfølgelig kendt. Der har været en stor litteratur efterhånden om flygtningetiden og perioden 43-45. Men noget af det nye i bogen er fortællingen om de 133 børn, som blev efterladt i Danmark, mens resten flygtede til Sverige. Og det er nyt, og det er fantastisk spændende, og den her lille pige blev altså også efterladt. Og kunne du fortælle lidt om, hvordan du blev klar over, at der var et selvstændigt emne lige netop i den her børnehistorie om de efterladte børn? Jeg kan jo starte med at korrigere mig selv, at jeg må indrømme, at oplysningerne i bogen er ikke længere korrekte, fordi at nu er listen over gemte børn faktisk vokset til 137. Men bortset fra det, så har det jo selv forbløffet mig, hvor mange børn der var. Altså, hvis man alene havde baseret en undersøgelse af det her emne på de skriftlige kilder, der findes i offentlige arkiver, så ville man formentlig være endt med et tal på 10,
stykker. Og det var også udgangspunktet at se på, hvad findes der af skriftlige kilder til den her historie. Og så kunne vi så diskutere, at da vi startede med at have sådan en 10-15 navne, er det mange eller er det lidt, men i hvert fald var det tydeligt for os, at der var tale om et mønster. Men det i høj grad var i det øjeblik, vi fik pressen til at interessere os heldigvis for den her historie, at vi fik de mange mennesker i tale selv. Og de har simpelthen ringet til os og skrevet til os i løbet af de sidste 1,5 år, og vi har lagt deres liv i vores hænder og fortalt utrolig åbenhjertet om deres historie. Men så alene baseret på skriftlige vidnesbyrd vil historien aldrig være blevet skrevet. Men der er jo også så et kildemæssigt problem, hvis jeg forstår dig ret. For hvem er disse 137 nu? Kan vi stole på deres vidneudsagn, hvis der ikke er skriftlig dokumentation for, at det var jødiske børn? Og hvilke børn var så jøder, ikke jøder? Du skriver lidt om halakhiske kriterier, altså observante jødiske kriterier for, hvem der var jøder og ikke jøder. Men kan vi stole helt på, at de her 137 historier er sande eller ej? Har du været kildekritisk nok? Jeg har været kildekritisk nok, men det kan du tro. Og det kan du have roligt have tillid til. Fordi selvfølgelig kan historierne belyses og dokumenteres alligevel. Og det er samtlige af de nu 137 tilfælde også blevet. Vi kender faktisk navnene og har historier og fået henvendelser fra folk derudover, som ikke har kunnet dokumenteres på anden vis. Og derfor er de ikke kommet med i det samlede tal. Og derudover foreligger der selvfølgelig muligheden for, at der er mange flere glemte børn derude, end dem, der har haft modet eller lysten til at også overvinde sig selv til at kontakte os. Ikke? Men børnenes oplysninger kan jo for det første dokumenteres rent slægtshistorisk. Og dermed jo altså også, hvorfor de følte sig truet af besættelsesmagtens aktion mod de danske jøder, uanset om de så var halakhiske jøder, eller de var det i en kulturel forstand, eller de var det i en racistisk forstand. Vi kan dokumentere også, at deres forældre var i Sverige, uden deres børn. Så der findes et stort arkiv i Rigsarkivet, hvor der i virkeligheden er et kartotekskort på alle de danske flygtninge, der opholdt sig i Sverige. Og deraf fremgår det, om de har børn med, og i øvrigt hvor de bor og arbejder. Men på den måde alene kan vi altså dokumentere, at forældrene har opholdt sig i en periode i Sverige og ikke haft børnene med. Det accepterer jeg, og det lyder sandsynligt, at de 137 så er rigtigt, men man skal jo alligevel passe vældig meget på med mundtlige overleveringer. Og når nogle af dem ligesom fortæller, at det er givet med knæk for livet, og de blev traumatiseret, selvom de var ganske små børn, hvor meget tillid kan vi have til sådan nogle fjerne barndomserindringer? Sådan her. Det bliver der ikke mere rundt og rundt af. For det første, så har jeg ikke noget problem med mundtlige kilder i forhold til skriftlige kilder. Altså mundtlige kilder skal ligesom skriftlige kilder underkastes kildekritik. Så der er ikke nogen grund til på forhånd at være skeptisk over for, at det mundtlige vidnesbyrd skulle være en dårligere kilde end det skriftlige. På mange måder tværtimod, fordi den metode, vi har brugt på museet, der er interviews, så der har været mulighed for også at spørge ind til, og i øvrigt sådan bruge almindelig interviewteknik til at afdække, om der måske er noget, der er lidt mere tåget, eller om der digtes i den ene eller anden ende. Jeg vil starte med at sige, at det er faktisk overhovedet ikke mit indtryk. Altså det er ganske få tilfælde af folk, vi har været i kontakt med, hvor jeg har synes måske historien var sådan lige fantastisk nok til at være rigtigt, eller at vi havde svært ved at dokumentere oplysningerne. Så det er jeg egentlig ikke, som kilder, har jeg sådan set ikke nogen skepsis over for de mundtlige. For så vidt angår det med, at vidnerne selv fortæller, eller børnene selv fortæller, at de har været traumatiseret, de har påvirket meget resten af deres liv, de oplever stadig som ganske små, så bliver vi jo strengt taget nødt til at fæste lid til, at det er deres subjektive oplevelse. Og der findes jo ingen andre, eller overhovedet nogen bedre kilder til menneskets egen selvforståelse og egen forståelse af egen fortid, end det de selv siger, på et givet tidspunkt naturligvis. Men det behøver ikke nødvendigvis at være den fulde sandhed, eller rigtigt, må man så sige, som faghistoriker, ikke? Det du kan sige, er det som vi jo også har bemærket, men dog fra en mere positiv vinkel, det er, at der er en hel gruppe af mennesker, som tidligere har troet, at de var det eneste barn, der blev gemt i Danmark. Og som måske har hørt om en eller to andre, men nu er de blevet en gruppe med en fælles identitet. Og de har fået en anerkendelse af deres skæbne. Og det åbner selvfølgelig op for nogle følelser, og også nogle nye reaktioner, og måske også en ny fortolkning af deres egen barndom og forhold til forældrene.
Og der skal jeg ikke kunne udelukke, at det på en eller anden måde bliver mere følelsesladet, end de ville have fortolket deres situation for 10 år siden. Ikke? Men vi har jo betragtet det som noget grundlæggende positivt, at nogle mennesker om sider så forsinket får en anerkendelse af nogle vanskeligheder, de har haft som børn. Ikke? Og det er jo også en fælles europæisk historie, at Danmark ligesom bliver indlemmet i, fordi i hele Europa var der jødiske børn, der kun overlevede, fordi de netop blev skjult eller blev adopteret af kristne forældre. Der er mange fantastiske billeder i bogen. Jeg viser jer her et jødisk barn, som er hos sine plejeforældre i krigen. Der er en ting, der har undret mig, og jeg skrev det også i min anmeldelse i Berlingske Tidende, og det er, at i hele holocaust-litteraturen, for alle jødiske historikere, spiller det at identificere holocaust-ofre og også dem, der overlevede, med fuldt navn en meget stor rolle. Det ligger i jødisk historiografi, at man siger, at alle skal kunne identificeres, og man kan ikke slå en bog op internationalt, uden der er gjort alle mulige tænkelige forsøg på at identificere børn og voksne på billeder i teksten. Og sådan er det ikke i din bog. Når jeg kigger på billederne, og når jeg ser teksten, så er der utrolig mange grupper og personer, som enten slet ikke er nævnt ved navn, eller kun er nævnt ved fornavn. Kan du forklare baggrunden for det? Det er jo sådan, at vi her i landet har en dog meget restriktiv arkivlovgivning. Og store dele, eller alle de offentlige kilder, der er brugt, altså det materiale, der er brugt i bogen for Statens Arkiver, er jo underkastet den danske arkivlov, som kræver, at man klausulerer materialer i 70 år, og man beskytter personoplysninger. Så mit problem har jo været, at bogen baseres dels på kildemateriale fra Statens Arkiver, og dels på de fantastiske materialer, som vi har fået samlet ind på museet, altså vidnesbyrd i form af interviews, beretninger, billeder osv. Men som jeg har forklaret før, har vi jo for eksempel i alle historier om de gemte børn i samtlige tilfælde skulle finde dokumentation for deres historie, og i hvert fald for det forhold, at de opholdt sig i Danmark, mens forældrene var i Sverige. Det arkiv, der findes, som jeg omtalte, det er flygtningeregister, der omtales, det findes i Rigsarkivet, men det er klausuleret i 70 år. Så i samtlige de tilfælde, hvor der har været benyttet materiale fra Statens Arkiver, er man simpelthen bundet af arkivloven til at anonymisere. Og derfor fremtræder de så kun ved fornavn. Det er dog mit lille håb, at mange dog alligevel både vil kunne identificere sig selv og måske også familiemedlemmer. Men så er der selvfølgelig truffet et æstetisk valg, at den rest, der så var af materialer, som alene stammer fra museet, og som vi har fra offentlige kilder, som altså er offentligt tilgængelige, at dem kunne vi selvfølgelig have nævnt med både fornavn og efternavn, men der er så truffet et æstetisk valg om, at vi at vælge en konsekvens, hvor alle er på fornavn. Og så er det jo smag og behag, og det formentlig også er mit indtryk i noget generationsbestemt, at mit håb var, at fornavnene faktisk ville skabe en identifikation på en anden måde, end hr. Rasmussen ville gøre, eller hr. A for den sags skyld, ikke? Men der må jeg indrømme, at der kan jeg ikke helt følge dig i de sager, fordi der er jo masser af billeder og masser af personer, som ikke kan være klausuleret, som er offentligt tilgængelige. I alle andre bøger bliver alle folk som regel identificeret ved navnet. Her har du grupper fra jødeskole i Lund, og du har alle mulige andre persongrupper, hvor man normalt vil forsøge at identificere folk, både på billeder og tekst, og hvor du så siger, at æstetiske grunde er ikke gjort det. Men undervurderer du ikke den mangel, der så bliver i din bog? Fordi for langt de fleste mennesker vil det at kunne fuldt identificere en person være identitetsskabende og være meget afgørende og væsentligt at vide, hvordan denne person er placeret. Og også for historikere i øvrigt er det jo vigtigt, at man ved, når det er den person, som man også har læst om i en anden bog. Personligt følte jeg, da jeg læste bogen, var til en vis grad fremmedgjort over for lige netop det aspekt, fordi jeg kunne genkende en lang række af personerne, og det kunne dem, jeg omgås også, men pludselig optrådte de kun med fornavn. Så det æstetiske valg afspejler det i virkeligheden, og undskyld, jeg snakker så meget, afspejler det i virkeligheden, at du kommer til emnet netop ikke som jødisk historiker.